I sidste afsnit testede Chris alle skolens elever. Og resultaterne er ikke imponerende. Der er en eller anden galt i den måde, vi er ved at forberede de her unge mennesker. Fordi de har ikke den styrke, de skal have. Chris og hans team af trænere har målt elevernes kondital, fedtprocent, smidighed og muskelstyrke. Er det rør? Ja, det rør. Oh, ej, det godt. Så ganske få, hvis nogen piger, som kunne holde, bære deres eget kropsvægt i et sekund. Jeg bad dem ikke om, at de skulle trække sig selv op. Det var simpelthen et spørgsmål om, at de skulle sige, hvor langt de kunne holde sig selv. Og da de fleste af dem scorede 0 sekund. Hurtigt. Skynd dig at måle for helvede. Jeg kan ikke mere. Men Chris ved af egen erfaring, hvor hårdt det kan være at gå i gymnasiet. Chris vil have, at eleverne skal have en bedre gymnasietid, end den han selv havde. Så gennem hård træning i idrætstimerne, skal eleverne i en form, der får selvtilliden i vejret, og motivationen til at blive bedre i skolen til at vokse. 4. Nu har Chris fået fat i to kokke med speciale sund mad. Jeg har brugt faktisk til dem, at du laver smoothies til nu. Ja. Martin og Umaro skal på en uge få overbevist eleverne om, at det sunde alternativ også kan være cool. Okay, vi er simpelthen ved at lave morgenmad-smoothies til de her børn, så de får noget rigtig morgenmad, fordi der er rigtig mange, der enten ikke spiser noget, eller også spiser de sukker i forklædning. Vi tænkte, vi vil lige forsøge jer kort. Lad være med at spise morgen, og så kan man lige så godt knalde panden ind i væggen. Det er cirka lige så effektivt for indlæringsevne og koncentration og velvære energiniveau i løbet af dagen. I ved, I skal tage 100. I ved, I kan. Og I ved, I gør det. Super. Drenge, det så godt ud. Tak. Lungerne, de arbejder. Det kan I høre. Ja. Spisefrikvarteret er startet, og alt det nye omkring kantinen lokker nysgerrige elever til i hobetal. Værsgo. Det smager rigtig godt, det der gør det. Det smager helt godt. Ja. Der er i gang i det. Den mad, vi har lavet, det er selvfølgelig en, hvor vi sigter rigtig meget på, at der skal være meget mere lys i pæren, simpelthen.